2 timer. Det starter jeg på med. Og så har vi 10 minutter fri til os, lige til at have en pause. Og så har vi 2 timer igen. Og så har vi 40 minutter, hvor vi kan nå at spise og købe noget i kantinen. Og så har vi de sidste 3 timer uden nogen frikvarter. Men i løbet af dagen har vi også minimum 1 times bevægelse. Det er en god kantine med god og sund mad. Og man får meget energi i løbet af dagen. Det foregår sådan, at vi bevæger os på de forskellige lokaler. Og det gør, at man ikke bare sidder på en stol hele dagen. Og vi har også sådan en dialogbokse, der ligner igloer med græskar. Og der kan man sådan sidde i en rundkreds derinde. Og det fungerer godt som en kærestelokale, fordi at, det er nogle gode sæder, og der er fladskærme rundt omkring, så alle kan se. Faciliteter. Den har idrætsanlæg, hvor man frit kan bevæge sig, i hvert fald i skoletiden. Og der er også en god legeplads, en stor rummelig legeplads, hvor alle kan være. Og vi har også en drivhus, hvor vi bruger det meste af biologitimerne i med højbede. Og der er også gode sædepladser rundt omkring udenfor os og hængekøjer. Jeg synes, man mærker næsten ikke, at der er så mange elever på skolen, fordi den er så stor og rummelig. Og det er en god idé med etager, sådan som man har sin egen lille etage, og for hver årgang i hvert fald. Så der kan man arbejde roligt og godt.